Hurra! Vinterens mulm og mørke er ved at lette, og foråret begynder at dukke op. Det betyder selvfølgelig, at vi skal i haven. Og enten er man jo vild og tovlig med at være i haven, eller så synes man, det er røvsygt. Uanset hvad, så er det bare altid federe at være i haven, når man har nogle rigtig lækre havesager. Og så er du selvfølgelig så heldig, at vi i specialbutikken har alt, hvad hjertet kan begære. Blandt andet denne her elsprøjte fra Ryum til 1049. Og med den er dit arbejde begrænset, for du skal sådan set bare holde den. Et must have. Du finder også det her afrensningsmiddel fra Besma, som er afsindig effektivt til afrensning af fliser, træ, maskiner, murværk og udstoppede ræve. Og er man nu rigtig havenørd, så er man selvfølgelig nødt til at eje noget fra Giga. Og her er den her batteridrevet græstrimmer et rigtig godt bud, og lige nu kan du få den for 7,99. Så besøg butikken eller hjemmesiden og vælg dig rundt i lækkert haveguide. Glædelig forår!